Hej og velkommen til. Jeg skal i dag anmelde en essens fra Octopus Esic, og det er en essens i deres Basement Brew linje. Og det er Bubba's Bounty. Bubba's Bounty er en sød tobak med noget et eller andet i. Octopus skriver på deres hjemmeside, at der er noget udefinerbart i den. Og så må det jo næsten være op til mig, og muligvis jer, at finde ud af, hvad der så er i den. Jeg har blandet Bubba's Bounty op i 10%, som Octopus Esic foreskriver. Og jeg har haft den stående siden starten af januar. Jeg har dampet Bubba's Bounty lidt on-off. Jeg har hævet den lidt frem, og så har jeg dampet lidt på den, og så har jeg skubbet den lidt i baggrunden igen, og det har jeg gjort et par gange. Jeg kan rigtig godt lide smagen i Bubba's Bounty, men jeg har fundet ud af, at den skal dampes i koncentrerede mængder. Den for meget fordærver alt. Og ikke sådan den er, tror jeg nok. Jeg har dampet Bubba's Bounty på mini dripper. Jeg har dampet den på min Allround Genesis, og så har jeg dampet den på K-fonden. Og uanset om Bubba's Bounty kommer på vat eller mesh, eller om det er mini coils eller micro coils, så smager Bubba's Bounty ens. Jeg har også sat Bubba's Bounty lidt i bås. Og det har jeg gjort ud fra smagen, jeg får fra Bubba's Bounty. Det er i min verden en hyggeessens. Og med det så tænker jeg på, at den skal dampes med pejs, hvis man har sådan en. Man skal sidde i en sofa. Man skal have sin bedre halvdel under armen, hvis man har sådan en. Man skal have en dyne rundt om sig, man skal have en god kop kaffe, og så skal der køre et eller andet på fjernsynet, man godt kan lide. Og så skal man have Bubba's Bounty i sin damper. Bubba's Bounty er en rigtig kaffe essens. Ikke at den smager kaffe, men den går tæske godt til kaffe. Det udefinerbare, der har jeg været sådan lidt spredt, fordi det lige i starten, da jeg selv skulle gætte mig til, hvad der var i, der var jeg sådan lidt hen over noget kage, noget jeg kunne sådan set godt smage, hvad der var i den, og jeg kunne sådan set også godt genkende smagen, jeg kunne bare ikke lige sætte navn på. Og det har jeg så fundet ud af senere hen, den smager nøjagtigt som de der franske karameller med nødder i, med et lille strejf af kokos og med et fint hint af tobak. Jeg kan lige prøve at hvad hedder det, tage et piv af Bubba's Bounty på min dripper med dual coil vat. Usandsynlig rund og mild og flødeagtig og nødeagtig med et hint af kokos med et lille pift af tobak. Den smager altså godt, men i begrænsede mængder. Så prøver vi på Oregon Ribbon.
nøjagtigt det samme. Den ændrer ikke karakter. Heller ikke styrke. Så kan vi lige prøve over på min Genesis, min allrounder, steamturbinen. Det er nøjagtigt det samme. Er du til en dejlig, rund, flødeagtig karamel, nøde, kokos med et hint af tobakssmag, så vil jeg seriøst overveje Bubbers Bounty. Bubbers Bounty kan købes hos Octopus Esik, selvfølgelig. Men igen, min smagsløg siger mig, at det er en essens, der skal hives frem med de rigtige lejligheder. Jeg kan ikke dampe på Bubbers Bounty en hel dag, så går den simpelthen hen og bliver for kvalm. Med det, så har jeg ikke særlig meget mere at sige om Bubbers Bounty. Absolut ikke nogen dårlig smag. Ja, men det var sådan set ordene fra mig af. Jeg er ked af, at jeg ikke kan uddybe den bedre. Men jeg synes, I skal tage og prøve at give den en chance, hvis I er til den type smag, jeg lige har beskrevet. Jeg vil takke af herfra, og vi ses. Hej!